Fuck. Jeg skal tisse. Jeg burde virkelig bare gå på toilettet nu. Men nej. Må ikke bare, jeg kan vente til i morgen? Jeg skal bare så tidligt op i morgen. Men det vil sikkert alligevel holde mig vågen hele natten, hvis jeg ikke bare går på toilettet nu. Pisse os.